Der er soldater under. Ja. Altså bare lige gennem skoven. Så han løftede det bare. Ja. Og han løftede det, så væltede bagmuren ind. Sindssygt kaos, mand. Jeg går lidt længere tilbage, Martin. Hvad har I haft gang i der, drenge? Thomas, men sådan noget, det piller man jo ned op fra, og så ned. Det gjorde vi også, hvis du prøver på at tage lavpop af. Så kan det huset sammen. Så nu passer I lige på. Der er ingen, der riser Jens nu, vel? Nu passer I lige på. Den er bare så flot, den er. Rigtig fed farve. Ja.